tabt kamera, fordi jeg er ikke helt vågen. Det skal nok lykkes mig at få ødelagt det her kamera også. Sug hjælpe. Jeg render rundt sådan her og holder fast sådan her, så det går lidt hurtigt, så det er ikke alt svært at få fat oven i kameraet. Det må jeg så lige gøre lidt roligere. Nå, jeg vil lige vaske den der ski af. Jeg vil lige tage en mundfuld cola. Nej, så når jeg vågner i morgen, så er min trøje forhåbentlig kommet. Hvis ikke, ja, så kan jeg altså ikke betale husleje på. Så køber en bil, så ud af kørekort. Og køber en bil og sådan noget, så er det noget, jeg ejer. Jeg tror ikke, det er så sjovt. Jeg tror ikke, det er så sjovt at sidde og sove en bil. Men altså, det er ikke så sjovt, at man ligger og sover på gaden. Jeg vil hellere sidde og sove en bil. Hvor man kan putte varme på og høre musik og sådan. Og låstang. Ellers sidde og sove på gaden. Se hvilken bil der er, om det er sådan en bil værd til 10.000 kroner eller sådan. Vi stiller en cola her. Cola yoghurt. Så det er lidt kedeligt. Det er lidt kedeligt at være fattig. Jeg ikke har nogen penge, og ikke kan bruge nogen penge. Jeg kan sagtens finde på noget at lave. Så det er så den virkelighed, jeg laver med. Det kan godt være, at jeg har 3.000 til næste måned, men der er altså ikke så mange penge. Men det er meget mere. Meget mere, end jeg har haft mange måneder sidste år. Så det er super godt, det er nok til mad og så. Hvis jeg lige stille. Hvis jeg nu står op i nat. Så jeg vil lige uploade, så vil jeg gå og synge igen.